Thomas Kraus er udskift i opvarmningen. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 이가적인 여자 커피 한 잔에 여유를 안아도 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 나는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 내년까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 섹시 레이디 오빤 강남스타일 섹시 레이디 Alle jer tredje der er herude, ikke? Bare fyr den af. Fuck politiet og det hele, ikke? Bare fyr den af. Drik jer og ryg jer, for skæv I kan. I oplever kun det her én gang. Ej, det er nogen, der vælter. Men det er da sjovt indtil videre. Get the camera on my face. Get the camera on my face. Get the camera on my face. Det tager du ikke. Hvis du tager det med på film, så slår jeg dig ihjel. Som at det er, der er nogen, der er sure over, at jeg er så stor, som jeg er. Putter det. Velkommen til Idrætsdagen. Du måste flytta på dig. Hvordan synes du, Idrætsdagen har været indtil videre? Det er ikke for sjov, når man spiller høvdingebold mod 3. C. Goddag. Ja. Går det godt? Nej, vi taber. Tager I? Ja, Hvorfor? fordi vi... Okay, vi vinder. Vi vinder. Fordi vi er verdens mest awesome klasse. Hvad er det for en klasse? Anden A. Hvordan synes du selv, det gik? Det gik fucking godt. Wow. Jeg var mega god til den kamp. Fucking godt, man. Det gik sygt godt. Ham her, jeg gjorde det hele. Og så åbnede dem alle sammen. Fik I det? Precis gått igång och det är verkligen på just idag, så ni får verkligen akta er, speciellt för hörnspelaren där borta som är riktigt igång in. Och nu ska ni se här, och här är hövdingen faktiskt igång med bollen och han ska kasta och nu är det dräpande skott. 1, 2, 3. Vi kan ikke! Var du fuld i går? Hvad laver du? Jeg gør klar til at løbe. Når du er med i kampen her? Ja, jeg er med i kampen. Kom nu! Lasse Skov!
Per, hvad går det her ud på? Ja, det er ridderturnering. Man skal vinde haler fra hinanden, som de kan se der, ikke? Jeg har sådan en hvid hækken bag i der, ikke? Er kaffen god? Ja, den er fin. Tak. Hvad har været med i? Ikke noget endnu. Det går sådan lidt rundt. Drikker kakao og sådan lidt. Kakaomælk. Chokolademælk, ja. Hvordan synes du, idrætsdagen er gået indtil videre? Altså, den gik perfekt. Jeg har trænet flere år til det her. Blev hjemme fra byen i går. Så bliver det ridderturneringen. Så er jeg nede nu. I har ikke vundet noget? Jo, vi vandt. Hvad fanden var det, Jan? Hvad hedder det der med frisbeene? Har du et shout-out? Jeg vil gerne lave et skud til madklubben. Vi styrer skolen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Skud til Ole D. Du er den bedste. Jeg elsker dig. Var du fuld i går? Om jeg var fuld i går? Nej, ikke i går. Nej, ikke i går. Ikke i går. Fryser du, eller? Nej, jeg synes, det er ret varmt i dag. Har I vundet noget i dag? Tabt alt, hvad der tabes kan. Jeg har simpelthen tabt alt. Så der er ikke noget håb, eller? De går jo i 3. B, så det tror jeg ikke, du skal regne med. Har du set Ole? Nej. Nej. Ole? Nej, desværre. Ole? Har du set Ole? Hvad? Har du set Ole? Ole, hvem? Nej, han er væk. Ole? Har du set Ole? Hvad? Har du set Ole? Nej. Hvem er Ole? Ole, du ved. Ole Dalved. Nej. Ole, jeg ved det ikke. Jeg tror Ole, han sidder på kontoret for en snaps. Har I fanget nogle fulde 3. gear? Ikke 3. gear. Ikke 3. gear. Ikke 3. gear. Ikke 3. gear? Har I smidt nogen hjem? Ja, 2. Putter? Nej. Ja, det ved jeg ikke, hvad de hedder. Tror du, der er mange, der har været i byen i går? Ja, det tror jeg. Pissekage! Pissekage! Min idrætsfest, den er pisse! Ren pisse! Den er lavet af pisse! Jeg kan ikke komme ind på Skype, fordi jeg har det her på, så jeg bliver nødt til at gå ind på Skype med Speedos på.